Hej alle sammen, så er det blevet tid til min favoritter for marts måned. Og jeg tænkte, det ville være en god mulighed også for at vise nogle af de ting, jeg har købt, da jeg var i Paris. For ja, jeg har købt 5 ting i Paris. Det blev ikke til så meget shopping, men altså, jeg må bare erkende, at når det bliver en kærestetur, så er shopping nok ikke lige det, der fylder allermest i programmet. Fordi han får rådet, nu bare er at være parfumeafdelinger, og ja, det er sådan noget, man skal gøre med sin veninde eller sin søster, ikke? Så ja, den ting, som jeg købte i Paris, som er min favoritter for marts måned. Jeg vil lige starte med en lille rant om, at vi ikke har Sephora her i Danmark. Hvis I ikke kender Sephora, så er det en kæde af forretninger, der sælger skønhedsprodukter. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan sammenligne med Matas, men altså, nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, Sephora er lidt mere lækker, og de har nogle fede mærker og sådan noget. Så jeg synes virkelig, vi skal have Sephora i Danmark. Så jeg selvfølgelig stoppede ind i Sephora i Paris. De har dem også i, ja, mange lande i Europa, i Spanien. Jeg så nogle i Prag også, da jeg var i Prag. Hvorfor har de nogle i Prag og ikke i Danmark? Nå. Men de har nogle helt fede mærker, som man ikke kan få her i Danmark, som jeg virkelig ville ønske, at jeg kunne få i Danmark. Altså Makeup Forever, og NARS, og Benefit, Urban Decay, og de har også deres eget mærke, som er rigtig lækkert. Ja, og jeg kan bare ikke gå derind uden at købe noget, fordi jeg er kæmpe dullegræsmand. Og den første ting, jeg købte, den ser lidt skrab ud, men det er fra Sephora's eget mærke, der hedder Face. Det er en... Der var det kattehår. Det er en... Det hedder en... Cleansing oil. Det lyder måske lidt freaky. At rense dit ansigt med en olie. Men min hud er ekstremt tør og følsom. Og den her, den er så uden... Der står uden parabener og... Og alt sådan noget. Så den skulle jeg jo prøve. Men putter sådan to... pump i hånden, og så kommer sådan en olieagtig masse ud, og så putter du lidt vand i, så bliver det sådan lidt mælkeagtigt og skummet, så kommer det i ansigtet, og det fjerner al makeup. Jeg kender godt, hvis I har en makeup fjerner. Der er sådan to del, der er sådan noget olie noget, det har den her også. Og den efterlader ikke sådan en fedtet hinde, men den gør, at din hud sådan er fugtet igennem, fordi min hud er så tør. Den er jeg rigtig glad for. Og jeg vil, altså når jeg laver tør, så vil jeg prøve mig med en anden ansigts cleansing oil. Den er god. Jeg fortryder faktisk lidt, at jeg ikke købte flere produkter fra Face, fordi de er gode. Jeg kan ikke huske, at jeg gav den her for den her 10-15 euro eller sådan noget. Det var i hvert fald ikke særlig dyrt. Og det andet produkt, som jeg købte, er fra Benefit. Og det kan man ikke få i Danmark, desværre. Jeg er ellers helt vild med Benefits produkter. Jeg har nogle læbestifter derfra, jeg er rigtig glad for. Og jeg prøver at se den her packaging. Jeg ved, jeg har set på meget YouTube. Prøv at se emballagen her, altså. Så er det rigtig 50'er-agtigt og tern i bunden og meget grafisk, og så har de sådan nogle flotte duer. Og det her, den her, jeg har købt, det er en øjenskygge, som hedder Creaseless Cream Shadow og Liner. Så det er sådan en creme-øjenskygge, og du kan også bruge den som liner, afhængig af, hvilken pensel du bruger. Og det er i farven Skinny Jeans, som jeg synes er et fantastisk navn til en øjenskygge. Så den skulle jeg jo have. Så har man sådan en lille glas her, og igen, altså, virkelig flot emballage, som jeg synes jo nærmest er halvdelen af det, man ligesom køber, ikke? Når man køber makeup, så går man jo efter emballagen. Selvfølgelig er produktet det primære, men... Og den her, at det er sådan en flot, grå brun. Den er rigtig svær at beskrive. Jeg kan lige prøve at tage den. Den er sådan en grå, metallic... Den er helt vildt flot til smoky eyes. Jeg lavede smoky eye om aftenen, da jeg havde købt den her, da vi skulle ud og spise til min fødselsdag. Og det blev så flot. Og det gode er, at man kan bygge den op. Så her for eksempel er der ret meget farve, men du kan svære det endnu mere ud. Så det bliver ret neutralt. Så du kan både bruge den til hverdag og fest. Den er jeg rigtig glad for, og jeg ville ønske, at jeg kunne få Benefit i Danmark. Men heldigvis kan man købe det på nettet. Men det er jo altid rart at prøve ting først. Det var det, jeg fik købt i Sephora, så meget gerne må komme til Danmark, tak. Så købte jeg også lidt tøj,
bare lidt basics, altså fordi vi var ude og shoppe om lørdagen, og der var altså bare mennesker og mennesker over det hele. Altså, tænk strøget gang i 10 gange eller sådan noget, så man fik bare stress, og vi ville så bare ud og have noget frisk luft i stedet. Men jeg fik slæbt her kæreste ind i Uniqlo, fordi så sagde jeg, der har de billigt tøj også til dig, og så ville han godt med derind. Uniqlo er et japansk mærke. Så det gode er, at det ligesom er japanske størrelser, hvis man kan sige det. Det vil sige, sådan nogle, der er lidt mere petit som mig, også kan passe tingene. Jeg har, altså, ja. Selvfølgelig kan jeg også passe tøj i andre mærker, det sidder bare lidt bedre, fordi det er lavet til sådan mindre proportioner. Hvilket jeg synes er super godt. Så jeg købt, skal vi se. Det er bare en plain sort cardigan, der er lidt svær at afbilde lidt her. Med V-hals og knapper, ja. Pretty much en sort cardigan. Den er vildt lækker i kvaliteten. Den er lavet i bomuld og cashmere. Og de havde sådan et specielt tilbud på den, så den kostede kun 30 euro, hvilket er jo et røvekøb for noget i cashmere. Så, og den er så lækker og let, så man også vil kunne bruge den om sommeren. Så den er rigtig glad for. Jeg kan aldrig få nok cardigans. Og den anden ting, jeg købte i Uniqlo, det er sådan en, bare sådan en plain sort sweatshirt, som jo er, ja, i grå. Som, det er jo et materiale eller et look, som er ret så moderne, men også det er dejligt behageligt. Så jeg går tuller rundt i sådan nogle her altid, hvis bare jeg skal ud af døren, eller ud og købe ind, men man hylder også, hvis man skal mødes med sin veninde, eller bare, ja. Rigtig dejlig, afslappet og blød, og den kostede kun 5 euro, så altså, okay. Det var nummer 1, 2, 3, 4, ja. Den sidste ting, som jeg er blevet helt vildt med, det er Bladurema-kroner. Der er ikke flere, jeg har spist dem alle, men jeg har gemt æsken, for den er altså så fin. De smager godt. Og jeg har prøvet at lede lidt efter nogle opskrifter, så jeg kunne lave dem selv, men det er besværligt, så det tror jeg ikke, at mine evner som bager rækker til. Så ja, det er sådan nogle virkelig delikate, lækre makroner, som sådan er sprøget udenpå og bløde indeni, og så er der sådan en lag creme eller ganache eller et eller andet indeni, og så du får dem i alle mulige smagsvarianter, pistache og chokolade og kaffe og karamel og passionsfrugt og jordbær og citron og vanilje og altså jeg tror, at hvis jeg boede i Paris, så ville jeg tage mange mange kilo på, fordi at der ligger bare en lækker bære på hvert eneste hjørne med de vildeste kager, så jeg vil bare spise kage hele tiden. Ja, men det var mine fem favoritter, og samtidig også de køb, jeg fik gjort mig i Paris. Det var ikke mange, men det var gode køb, synes jeg. Stoppede jeg selvfølgelig også lige, det er ikke med i mine fem favoritter, men jeg vil lige vise de sidste køb, jeg gjorde. Stoppede så vi Max-standen i lufthavnen. Man sparer jo 20%, så jeg tænkte lige, jeg vil fylde op på lageret af det, jeg levede tør for, som blandt andet er brush cleanser, altså til at rense mine makeup pensler med. Har man jo brug for. Og så blev det også en Fix Plus, som jeg bruger hele tiden. Jeg er mest vild med den nye, der hedder Fix Plus Rose, men det var en limited edition, og jeg er lidt tør for den anden, så jeg nøjes med at bare købe Fix Plus. Skidegod til lige at spraye på ansigtet for at sætte ens makeup, og især hvis du bruger mineralpuder, og du synes, du ser pudret ud, så vil jeg anbefale Fix Plus. Den er rigtig, rigtig god. Jeg bruger den hver eneste dag, pretty much. Der var mine fem favoritter for marts, og I vil meget gerne dele jeres, så jeg kan blive lidt inspireret til måske nogle fremtidige køb, eller ja. Det er altid sjovt at se, hvad folk ligesom godt kan lide, ikke? Så I må jo nyde forårsvejret, og håber I har haft en god påske. Jeg filmer det her lige inden jeg tager hjem til Fyn til påske. Så god påske alle sammen. Hej.